Velkommen til min videoblog. Mit navn det er Jens Peter Madsen, og jeg er historiefortæller. Og på den her videoblog, der vil jeg meget gerne dele mine erfaringer, oplevelser og tanker om det her med at være historiefortæller i dagens Danmark. Det er jo en meget gammel tradition, som har haft tusinder på bag, og i de senere 20-30 år har det fået ny aktualitet. Og det er i min opfattelse ikke et udtryk for nostalgi, men et udtryk for, at vores tid har nogle særlige behov. For nutidens mennesker får ofte kun et splitsekund til at sige, hvem de er. Men den erfaring, man får, det er, at er man god til at fortælle om sig selv og om det, der optager en, så får man også lettere ørenlyd. Og det er nutidens udfordring. Og derfor er der rigtig god brug for fortællekunsten. Og jeg har arbejdet med mundtlig fortællekunst igen mange år snart. Og jeg har undervist i det og været konsulent og lavet mange forskellige ting. Men det allerskønste, det er at få lov til at optræde. Om det så er på en scene, eller i en forsamling, eller det er her på nettet, det er ikke så afgørende. Men det der med, at der opstår noget mellem den, som fortæller, og den, som lytter, det har en helt særlig magi. Og på den her videoblog, så vil jeg gerne fortælle noget om det, som optager mig i den forbindelse. Og når du kigger her ind og får lyst til at lytte med, også fremover, så tager jeg og meld dig som abonnent på mit nyhedsbrev. Så skal du nok få besked, når der kommer noget nyt her. Men tak fordi du lyttede, og velkommen her på min videoblog.